Nu skal vi så til at samle et hjørne i æsken, og her viser vi, hvordan man gør det. Som I kan se, så sidder der faktisk 2 stykker træ her i fortangen af høvlebænken. Det stykke træ her, det er egentlig kun som en hjælper, sådan at mit træ ikke smutter, når jeg skal samle det. Det er en rigtig smart måde at spænde det op på, og der kan eleverne bedre styre det. Så er det også fint lige at give lidt lim først til sin samling. Det er ikke strengt nødvendigt, men vi giver den lige en lille stribe her. Det er rigeligt. Og vi bruger de her små dykkere til at samle hjørnet med. Og det er en god idé lige at gøre det, man kalder stubesømmene. Tag en dub op fra høvlebænken. Sæt din dykker, eller dit søm vil nogen sige, på den her måde. Bare lige bank spidsen lidt flad. På den måde der kan man lettere undgå, at ens træk kan finde på at flække. Så er vi faktisk klar til at lave en samling. Og det er også en god idé, måske inden man lægger sit træ hen, at man lige sætter sin søm fast. Start med det ind i midten. Det kalder man også et styresøm. Og så kan man sætte et på ude i siden. Det må godt dreje lidt indad. Sådan der. Bindesøm. Og det søm, der skal være i den anden side, eller dykker, der skal være i den anden side, det skal dreje den anden vej. Når man laver sådan en samling her, så bliver den faktisk mega stærk. Så er vi klar til at sømme dem helt i. Lige sikre sig, at det ligger rigtigt, og der er det rigtig rart at have det stykke træ der. Banker vi den i midten først. Så et af bindesømmene. Og det næste. Sådan. Så kan vi lige bruge det her værktøj, som hedder en dykker, til lige at undersænke vores hoveder lidt længere ned. Bare et slag. Sådan. Og så har vi faktisk fået lavet en fin samling her af et hjørne. På samme måde samler du de andre.